Hej, det er Alex. Velkommen til en ny lille video. Jeg er i gang med et projekt, hvor jeg er ved at bygge en arkademaskine. Det vil sige en maskine, hvor jeg kan stå og spille gamle spil på. Slås og spil, Pac-Man, alle de der Galaga, alle de gamle spil, 64'er spil, Super Nintendo spil, pinball. Så jeg har kontaktet en mand, der ejer en butik, der hedder arcadeshoppen.dk, som I kan se dernede på klistermærket. Og han har bygget det her joystick til mig. Jeg havde nogle krav til det. Der skal være 2-player. Der skal være masser af knapper til hver spiller, og så skulle jeg have for enderne her, der ville jeg have, at han satte nogle flipperknapper på, så jeg kan bruge den som flippermaskine-controller også, okay? Så det gjorde han også. Inden i det kan I se, at det er lidt kompliceret. Man kan lave joysticken om fra at have 4 retninger til at have 8 retninger, så dem der ved, hvad det betyder. Og så sidder der en lille bitte controller derinde i midten. I kan se, der er en lille grøn printplade lige der. Den gør, at det signal, der kommer ud af controlleren igennem ledningen, det er et helt almindeligt USB-ledning, og den bliver registreret i computeren, eller din Xbox eller din PlayStation, som 2 Xbox-controller, der er connected. Så du kan styre den helt automatisk. Windows finder eksempelvis selv ud af det. Produktet er rigtig godt. Han byggede den som sagt til mig på rimelig kort tid, og han har brugt virkelig god kvalitet materialer. Joysticken er meget, meget holdbar. Du kan virkelig tage godt fat i den. Man kan se, at jeg kan ryste hele bordet. Og knapperne kan holde til, at du virkelig slår på dem, hvis du har behov for det, eller hvis du spiller et eller andet, hvor du trykker hurtigt, så kan de holde til det. Og det er rigtig godt til at stå. Jeg kan godt lide at stå op og spille pinball, og der kan jeg også bruge det her. Så hvis du står og mangler et joystick, så prøv at kigge ind på arcadeshoppen.dk. Han har nogen, der er færdigbygget, eller du kan bestille lidt, og så kan bygge det til dig. Så prøv at kigge på det, hvis du mangler noget. Det var det for mig. Tusind tak, fordi du kiggede med. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.